Cool. Så er vi klar. Fedt. Hej og velkommen til podcasten Kronisk Sej. En podcast, hvor vi tager ud og taler med en masse motiverende og super seje individer og får dem til at fortælle omkring livet med en kronisk sygdom set ud fra deres perspektiv. I dag der har vi fået muligheden for at tage forbi Stine Lindholm. Først og fremmest tusind tak for, at vi måtte komme ind her i dit super hyggelige hjem. Vi ved, at du har super travlt med en masse forskellige ting, så vi sætter super stor pris på, at vi må komme herind. Når vi lige sådan går i gang her, så tænker vi sådan et rigtig godt sted at starte, der måske lige sådan at få en introduktion til, hvem er Stine? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg hedder Stine Lindholm, jeg er 37 år, jeg har 2 børn, Elina på 11 og Flora på 6. Og det er Flora, min yngste, der har epilepsi, som jo egentlig også er derfor, vi sidder her i dag. Ja, lige præcis, lige præcis. Dertil så er jeg også lidt en eventyrsjæger og har fundet ud af, at leverpostej og hamsterhjul måske ikke er så meget mig, og har fundet rigtig meget drive i hele det her hverdagsliv i at jage nogle eventyr og nogle succesoplevelser, både alene, men også med mine børn. Spændende. Ja. Nu nævnte du lige det der med Flora, din datter, og noget af det, vi gerne vil komme ind på, det er jo at prøve at fortælle omkring livet med en kronisk sygdom. Du er jo pårørende, så mor med en datter med epilepsi. Kunne du prøve at fortælle, hvordan det er, hele oplevelsen med, at da din datter fik diagnosen og så frem til nu, hvordan har det været altså udfordringsmæssigt, og hvordan man ligesom skulle tilpasse hverdagen, op- og nedtur og så videre? Meget stort spørgsmål, ved jeg godt, men man kunne starte et sted af. Ja. Det er jo en lang, sej rejse, kan man sige. Og der er også nogle ting, jeg har nogle mentale huller, jeg ikke kan huske. Men det starter egentlig med, at Flora, hun er et helt almindeligt barn. Hun kommer ud, og fødslen er alt er godt, og hun vejer det, hun skal veje. Og da hun bliver 4,5 måned, der lige pludselig får hun et anfald. Og jeg har aldrig set det før, og jeg ved ikke, hvad det er. Vi ringer 112, og vi kommer på hospitalet, og de sådan, det kan være en feberkrampe, det kan være reflux, det kan være mange ting. Epilepsi er ikke rigtig noget, vi er inde på. Så går der 14 dage, så får hun endnu et anfald, og de sådan, ja, det kan ske med børn, og det kan også være, det er noget reflux. Men så går der jo en uge, så får hun anfald igen. Så begynder de så at mistænke, at hun har noget epilepsi, og hun starter på det, som jeg vil kalde er sådan, lægernes form for Panodil til epilepsi, noget der hedder Keppra, og starter så på det. Og da hun så starter på det, så forværres hendes anfald faktisk. Så det over de næste mange måneder bliver hun trappet op i medicin og får kun flere og flere anfald. Og vi ligger på Hvidovre Hospital og faktisk indlagt, og til sidst har hun anfald hver 3. time, og hun har de store, store krampeanfald. Ja. Så de er nødsaget til, sådan, som de forklarer det, sådan at resette hendes hjerne, så hun får ligesom noget medicin, som gør, at hun stadiet for kunstig koma, og vi rører op på intensiv, for de siger, at vi skal lige lukke ned, for hun har så mange anfald, de kan ikke styre det. Så ligger vi deroppe på faktisk neonatalafdelingen på Hvidovre Hospital, og jeg vil sige, på daværende tidspunkt har vi faktisk ikke snakket med en neuropædiater endnu. Vi har kun snakket med børnelæger, og så har de telefonisk haft fat i en neuropædiater. Vi er ikke tilknyttet Epilepsihospitalet endnu. De får sådan lukket ned for de kramper, hun kommer ud af den tilstand, de har lagt hende i, og så går der et par dage, så kramper hun igen. Til sidst siger de så, okay, vi bliver nødt til, nu har vi skudt bredt. Hun får frisium også, som jo er et stesolid-lignende præparat. Får hun ikke kramper. Og så får hun så endelig, efter lang tids kamp, en gentest, fordi at de har prøvet at kaste alt muligt medicin i den, der ikke virker. Den her gentest, der venter man jo rigtig, rigtig lang tid på. Så i 6 uger er hun overmedicineret, og før vi ligesom får svar på den her gentest. Da vi så får svar på den her gentest, så viser det sig, at hun har en sjælden gensygdom. Og det medicinpræparat, de har startet med at give hende, går faktisk ind og forværrer hendes epilepsi. Ja. Vildt. Så vi skynder os at trække det medicin ud af hende. Men i hele den her periode, så er det også lidt ligesom om, at jeg mister mit barn, fordi at hun var jo 4,5 måneder og kunne sidde selv og drikke af en kop, men lige så snart hun får medicin, og hun får frisium, så mister hun evnen til at sidde selv, og hun mister evnen til at drikke.
Og så sidder man jo bare der og tænker, hvor er det barn, jeg havde for 4 måneder med, forsvinder lidt i hænderne på mig. Men hun trappes ud af det der medicin, og vi kommer ind til forskningsenheden, og de fortæller os lidt omkring hendes genfejl, og fortæller os og siger egentlig, at der er 50% chance for, at hun aldrig kommer til at gå, og I skal forberede jer på, at hun skal have hjælp resten af livet. Og kom godt hjem. Shit, en mavepuster. Ja. Og jeg får sådan fremstammet sådan, er der noget krisepsykolog, eller altså, hvad gør man? Og det er bare sådan, I må have fat i jeres sundhedsforsikring, og lige nu er vi nødsaget til at give hende noget specifik medicin, og så må vi håbe på, at det medicin gør, at hun ikke kramper, fordi den type epilepsi, hun har, kan du blive ramt af en serie anfald, som kan tage hendes færdigheder fra hende. Så vi må vente i 3 år og se, om hun udvikler sig kognitivt, og håbe på det bedste. Mavepuster. Okay, vildt nok. Det var sådan en lang historie. Kort. Ja. Okay, vildt nok. Hvordan altså nu nævnte du det her med sådan, værsgo og good luck, have fun-agtigt. Hvordan håndterer man det som mor? Ja, jeg ved det ikke. Altså sådan, nogle gange så det der med mentale huller, måske det er egentlig meget godt, man har det. Altså jeg tror, jeg bliver meget sådan, mit mindset, og det jeg tror jeg skal være min uddannelse, var sådan noget arv og miljø. Og så tænker jeg sådan, altså jeg kan ikke gøre noget ved hendes genetik, men jeg kan skabe det bedste læringsmiljø for hende. Og så prøve at lade hende komme ud i livet så meget som muligt, fordi jeg havde jo selvfølgelig allermest lyst til at pakke hende i vat og bobleplast, og så blive hjemme på sofaen og aldrig komme ud. For det er ikke fedt at stå nede i Netto med et barn, der kramper. Altså, det er ikke fedt at stå i Tivoli med et barn, der kramper. Men det tror jeg ikke, hun vil udvikle sig af. Så det er svært at sige, hvad der egentlig sådan decideret driver, og det gør jo måske også min faglighed, men jeg var meget sådan fokuseret på at skabe det bedste læringsmiljø for hende, så hun kunne udvikle sig. Så det gik den vej, vi gerne ville have, det skulle gå, i stedet for den anden vej, som det måske også kunne have gået. Ja. Hvordan har du gjort det? Fordi jeg tænker jo umiddelbart, at det er sådan, man skal være ret selvstændig for at kunne først og fremmest både at håndtere hele den her nyhed, men så rent faktisk tænke, okay, nu gør vi det absolut bedste, vi kan for at skabe de mest optimale rammer for hende. For jeg kunne forestille mig med 100% garanti, at der ikke er nogen, der har lige så stærk en ryggrad, lige så sådan tænkt sådan, okay, nu giver vi bare alt, hvad vi kan, fordi de sådan tænker lidt, okay, hvordan gør vi det her? Der er ikke nogen, der kan hjælpe os. Jeg har ikke stået i den her situation før. Hvordan taklede du det? Hvordan gjorde du det? Altså... Jeg tror bare, man går ind i sådan en overlevelsesmode og tænker, jeg ved ikke, hvordan man gør det. Man gør det bare. Altså, jeg kan huske på et tidspunkt, havde jeg sådan en følelse af, at jeg var så træt af at være voksen. Altså, jeg faktisk huske, det var i den periode, hvor vi ventede på hendes svaret for hendes gentest, og vi skulle ind på hospitalet 1 gang om ugen for at hente noget medicin. Vi kunne ikke få det med hjem. Vi skulle ind på Hvidovre og hente det. Jeg var bare, altså man træder bare vandet på en eller anden måde. Jeg kan huske, at det handlede kun om at have hovedet over. Og så kan jeg huske, at jeg tænkte, hvis jeg nu kører ind i den der lygtepæl, og lige kommer en lille smule i koma, og så vågner jeg igen, for jeg var så træt af at være voksen i mit eget liv. Men det kan man jo ikke. Nej, det er vildt. Altså, men jeg kan huske, at jeg havde det sådan, nu kan jeg bare ikke være voksen mere. Ja. Altså, og så er jeg jo heldig, at jeg har, pigernes far var mega god, og jeg har en masse familie, der ligesom holdt det oppe. Jeg brugte min Instagram meget faktisk til at fortælle om det, og det gjorde også, at mit netværk vidste, at jeg var i en svært presset situation. Og det gjorde også, at jeg fik fortalt min historie, som blev en eller anden form for terapi i at skrive, nu går det sådan, nu har vi det sådan. Der var nogle gode mennesker, der sagde, nu skal du med i biografen, fordi at, du har brug for at komme væk. Ja. Og nogle gange kan jeg da godt sidde tilbage, når jeg også fortæller min historie, og tænke sådan, det er vildt nok, at jeg ikke nåede længere ned, og det har jeg jo også været, og jeg har jo også været ked af det. Men jeg tror, jeg har været meget fokuseret på at skabe det bedste læringsmiljø, både for hende, men også for storesøster. Ja, for der er jo også en storesøster. Der er også en storesøster. Ja. Hvordan jeg kan sige, jeg kunne forestille mig, nu ved jeg det ikke, jeg er jo ikke selv mor, men jeg kunne forestille mig, at det nok havde været nemmere, hvis der kun var én. Hvordan håndterer man det, når man har 2, hvor den ene er, uden at vide selvfølgelig er, jeg ved ikke, om det er rigtig ord velfungerende, men at der ikke er noget der i hvert fald, og den anden måske har, at den anden har brug for mere opmærksomhed. Ja. Hvordan balancerer man med det? Det ved jeg ikke. Jeg tror egentlig, jeg tror faktisk, at det har reddet os lidt, at vi har haft en, der er større, fordi at
jeg har ikke kunnet tillade mig at være ked af det, eller lukke mig ned, eller når Flora har sovet eller været på hospitalet, så har jeg jo hele tiden skulle tænke på Elina, og vi har jo haft legeaftaler hjemme, og vi har været nødsaget til at tage ud af huset, og vi har været nødsaget til at tage på McDonald's, så det har jo egentlig også været med til at gøre, at vi fik levet et liv, som også handlede om andet end epilepsien, fordi hun havde sit liv. Ja. Så vi skulle stadig med til atletik, og vi skulle stadig med til klassefester, fordi så kunne man hurtigt komme ind i den her epilepsiboble og med syge børn, men vi var jo nødt til en gang imellem at bevæge os ud af. Ja. Og så har hele familielivet rykket med, heldigvis. Ja. Okay. Tænker du at måske, nu nævnte du det her med dine sociale medier, du gjorde meget brug af det som en eller anden form for terapi, at du havde et publikum, som du kan fortælle, hvordan du havde det. Tror du, det var det her med at sætte ord på det, og nærmest sådan normalisere den situation, som du er blevet sat i, at det et eller andet sted var med til at sådan gøre det lidt mere tåleligt at være i den her situation, som du var kommet i? Eller hvad var hele din strategi med det? Ja, jeg tror egentlig, det er meget godt beskrevet, egentlig, at det der med, når man også får sagt ting højt, og det bliver virkeligt. Altså, ja, lige for så eksisterer, kan det kun eksistere i mig, men jo mere jeg faktisk har sagt det højt og snakket om det, og så bliver det normalt, og folk har mulighed for at spørge ind. En eller anden form for bearbejdelse i den proces også. Ja. En af de årsager til, at jeg jo stødte på dig, det var fordi, som sagt, jeg har jo selv epilepsi, så jeg er en del af det her epilepsi-community, om man vil, og følger også meget med i alle de ting, som Epilepsiforeningen gør. Og der faldt jeg over den her artikel med dig, hvor jeg synes, okay, det her det er en person, jeg bare skal snakke med. Fordi den starter jo lidt med at fortælle omkring, at du er lidt et kendt ansigt, kan man vist godt sige. Fordi du har jo deltaget i DR's slædepatrulje. Ja. Det er jo noget helt andet, nu har vi snakket om familieforhold og så videre, ikke også? Men hvis man ligesom skal komme over i det, sådan som jeg har forstået det i hvert fald, så er det dem, der deltager, de får muligheden for at stifte bekendtskab til de her forskellige oplevelser og optagelsesprøver, som Siriuspatruljen de bliver udsat for. Det er jeg ret interesseret i. Hvordan har din oplevelse været med det? Altså, hvorfor meldte du dig til? Hvad har du fået ud af det? Og hvad er sådan nogle af de ting, der sådan står skarpt for dig? Så selve hele rejsen med det. Hvordan var det? Ja, det var kaotisk. Og spændende. Det var også en helt ny verden. Jeg havde aldrig lavet fjernsyn før, da jeg fik en besked i min Instagram, der var sådan, du ser rimelig vild ud. Vi mangler nogle damer, der kan muligvis komme med i Sirius prøverne, og så var jeg sådan, det lyder fedt, det vil jeg gerne. Og melder mig egentlig til det, og kommer med til optagelserne, og jeg er jo i god fysisk form, så det er ikke umiddelbart noget problem, og kommer også med, og kommer over for nogle prøvelser, som er rigtig hårde, blandt andet 100 km langrend, når man aldrig har stået på langrend før, ikke? Altså, det er bare 14 timers hårdt arbejde. Ja. Men alt det, jeg sådan også har været igennem i forhold til Flora, så tror jeg meget mit mindset er blevet sådan, at jeg synes jo, at fysisk smerte er meget nemmere at tåle end psykisk smerte. Mm. Og jeg har været derude, hvor livet gør så ondt, hvor jeg ikke tror, at jeg nogensinde bliver glad igen. Så altså, dumpe mig på et eller andet bjerg, eller smide mig ned i noget vand. Jeg ved jo, at jeg nok skal overleve, for jeg overlevede det, som jeg aldrig troede, jeg kunne overleve og blive helt igen, og et helt menneske igen. Mm. Så sådan den rejse har jo også været, har jeg brugt rigtig meget de ressourcer, som jeg også fik. Og det var jo ikke kun tab, men jeg fik jo også ressourcer i hele Floras sygdomsforløb, ikke? Ja. Og inden det er også noget, jeg lige glemte at nævne for noget, jeg synes også, der var lidt spændende at snakke om, inden vi vender tilbage til hele oplevelsen med slædepatruljen. Hvordan står det til i dag? Altså, hvordan har Flora det? Hvordan har I det? Fordi nu hørte vi meget om udfordringer og så videre. Starten, ja. Jamen egentlig, da Flora hun så starter på den medicin, som de mener passer til hende, så stoppede hun med at have de store anfald, men hun begyndte at få sådan nogle øjendrejninger. Og jeg brugte rigtig lang tid på sådan hvad er det for noget? Og lægen har sådan, du skal filme, så jeg gik sådan hele tiden hver morgen og filmede hende op i hovedet, ikke? Jeg har bare været den der mor. Ja. Præcis. Ja. Det er bare perfekt. Ja. Men så viser det sig også så, at det er en ny type anfald, hun får. Så får hun noget nyt medicin, så hun får 2 præparater nu, og så var hun faktisk anfaldsfri i 3 år. Okay. Ja. Og udviklede sig kognitivt, og blev et almindeligt barn, der gik i børnehave. Ja. Ej, hvor dejligt. Havde lidt på balancen,
Så hun blev justeret lidt ned i medicin, og gjorde, at hendes balance blev meget, meget bedre. Så det endte med, at hun var anfaldsfri i 3 år, så vi kunne desværre et anfald fredag, en fredag kl. 18, lige foran Det Gyldne Tårn. Alle steder i verden, det er ikke særligt fedt. Man tænker, det er fedt inde i byen, ambulancen kommer hurtigt, men der er rigtig mange mennesker, der vil kigge på, og ambulancen kommer ikke hurtigt. Og det viser sig så, at hun lå lavt i medicin, så vi justerer lidt op, og så går der lidt, så får hun anfald igen, så justerer vi lidt mere op i medicin. Så er hun anfaldsfri 1 år. Så faktisk 10 dage før, at jeg skal til slædepatruljen, har vi været hjemme hos min mor, og jeg har hende i mine arme, og jeg er sådan, gider du sidde ordentligt? Og så kan jeg kigge på hende, og så får hun et anfald i mine arme. Ja. Så hun igen medicineret, altså hendes medicintal er faldet igen, og hun bliver jo stået op i medicin, og jeg tager til Grønland og er væk. Og dagen efter jeg kommer hjem fra Grønland, så har hun anfald igen. Ja, det er ret sindssygt. Vildt. Så får hun lidt mere medicin igen. Lægen han mener, altså der er jo også noget med hendes organer, hun vokser jo hele tiden, og hendes blodprocent bliver højere, og han mener simpelthen, at hendes nyrer og sådan noget er begyndt at sortere noget medicinen fra, så hun optager ikke nok. Så bliver hun op på en ny dosis, og det er jo så 1 år siden nu, og har været anfaldsfri 1 år. Ja. Yes! Ja. Og hun er startet i SFO og skal starte i almindelig skole til sommer. Tillykke med det. Jo, tak. Ja. Og hun har, hun er sådan, udvikler sig normalt, har noget på balancen, og vi har haft en fysioterapeut indover, men hun er måske bare ikke det barn, der kommer til at løbe rundt og gå på line og sådan noget. Til gengæld så kan hun tage en flydende engelsk, ikke? Og det er bare mega fedt. Ej, hvor sejt. Cool. Jeg kunne forestille mig, uden at vide det, heller ikke for at lægge ord i din mund, men at alle de her anfald har på en eller anden måde gjort, at du altid er i alarmberedskab, ikke også? At man bare reagerer på det mindste. Hvis man skal prøve at perspektivere det over til nogle oplevelser i din deltagelse i slædepatruljen, så har jeg jo læst noget, og jeg måske fisker lidt efter en oplevelse, ikke også? Men jeg ved ikke, om det er noget, som du kunne have lyst til at dele, for du ved nok godt, hvad jeg snakker om, fordi du mødte jo en helt speciel person, Trine. Kunne du ikke prøve at fortælle omkring hele mødet med Trine, og så efterfølgende den oplevelse, som du nok godt ved, hvad jeg snakker om? Jamen, altså slædepatruljen er jo 11 kvinder inde i en lade i Sverige. Det vil jeg faktisk næsten sige er det hårdeste på hele den her ekspedition. Det bliver jeg bare nødt til at sige. Okay. Ja, det er spændende, og vi er jo alle sammen forskellige, og jeg møder jo Trine, og vi går egentlig ret godt i spænd, ret hurtigt, og finder lidt hinanden der, og så skal vi ud på de der 100 km langrand, hvor at jeg finder hende på banen. Jeg ved ikke, om hun rører sig i hvert fald ikke. Og det første, der sker, det er jo inde i mit hoved, så det er jo 14 dage siden, jeg har haft Flora anfald i min arm, og jeg tænker straks, det er jo sådan noget, der kan være sket. Og hele mit nervesystem går egentlig bare i gang, og jeg handler selvfølgelig, jeg kalder på hjælp, og så bliver jeg bedt om at køre videre. Og det er også der, jeg har de der mentale blackouts ud for banen, for jeg kan bare huske, at jeg græder. Jeg har også set hende gå, og hun har det godt. Men det eneste, jeg tænker på, det er jo bare, jeg lige har stået med Flora, og det er faktisk hende, jeg tænker på. Jeg tænker også på Trine, men det er nok alle de reaktioner, jeg normalvis ville have haft, hvis jeg ikke havde været mor, da Flora hun fik anfald lige inden. Yeah. De kom egentlig der på banen. Og det er jo det der med, hvor der sidder nogle traumer i ens krop, som kommer frem, når man mindst venter det, eller har tid til dem. Ja. Jeg havde 14 timer på en bane, hvor jeg havde tid til at føle alt muligt, som jeg ikke havde tid til at føle, da jeg stod herhjemme med 2 børn og et anfald og en ambulance og en halv pakket taske på vej til Sverige, ikke? Ja. Nu sidder jeg bare sådan, jeg prøver sådan at sætte mig ind i den situation der, altså du nævnte selv, at det sådan er pænt hårdt, lang rand i 14 timer. Havde du en eller anden sådan mulighed for at tænke en masse ting igennem, som du ikke har haft tid til før, fordi du ligesom bare skulle være i situationen med for eksempel at passe Flora og være der for hende? Havde du lige pludselig noget frirum til at tænke alle de ting igennem, som du ligesom bare havde lagt i depotrummet op på den øverste hylde? Eller hvordan var hele den oplevelse? Hvordan, man havde rigtig meget tid til at tænke. Også fordi, at man har lavet mange interviews, og der er mange mennesker, der sådan pressede lidt til dig. Og nu skal vi snakke lidt om det, og fortælle lidt om det. Og det er egentlig nogle ting, jeg ikke sådan havde tænkt over. Og så, det er jo klart, så når jeg står og ikke har andet at lave, så begynder man jo at
og tankerne stikker lidt afsted med en, ikke? Hvilket ikke er altså noget negativt, at man har tid til at reflektere over livet. Jeg har både tænkt lidt svære ting, men også nogle gode ting. Langt hen ad vejen. Og så har jeg også en mental blackout, hvor jeg bare kan slet ikke huske noget. Altså sådan, jeg har 3 timer af mit liv, de er bare gone. Altså jeg kan slet ikke, hvor kroppen bare har kørt på autopilot for at overleve. Ja, okay. Jeg tænker, det er lidt ligesom man føder, ikke? 36 timer, og jeg kan jo heldigvis ikke huske dem, men altså sådan, det føler jeg lidt på det samme. Der føler jeg lidt, at vi har trukket det heldige kort der, ikke? Det var sådan, jeg havde det på banen. Jeg ved det, men jeg har pint i 36 timer, så det her, det kan jeg i hvert fald også. Ja, okay, vildt nok. Er det sådan, er det lidt for, nu nævnte du det her med, at du tænkte både på nogle gode ting og nogle knap så gode ting, imens du kørte på de her 14 timer. Er det noget, som der måske er lidt for følsomt at gå ind på, eller er det noget, du har lyst til at dele? Jeg tror bare, det er sådan, det er ikke så relevant i forhold til epilepsien som sådan, for det er mere sådan mine generelle relationer egentlig, der blev sådan, jeg sådan fik tænkt lidt over. Ja, okay. Ja. Hvis vi så skal gå tilbage til Trine, fordi I udviklede jo et venskab, som jeg kunne læse mig frem til, som der blev ret unikt. Ja. Hvordan, altså ja, selvfølgelig, I var jo altså meget tæt, både sådan geografisk placeret i en lille hytte, ikke også? Men der var jo også altså 10 andre, eller hvor mange der nu var. Hvorfor lige Trine? Jamen, altså jeg er også venner med de andre, det er ikke fordi det er kun lige Trine, men det der med, at man finder hinanden i sådan en sårbar situation, og vi har noget uforløst, fordi vi er jo 2 stærke kvinder, og havde hæppet på hinanden til det sidste, og den der selvfølgelig skulle vi nok gå de der 100 kilometer. Altså vi havde kigget hinanden i øjnene og sagt, vi ses, så er der kaffe på den anden side. Ikke? Ja. Og det er bare lidt som om, det kom vi ikke i mål med. Nej. Altså det sluttede forkert, sådan skal det ikke slutte. Det skal ikke slutte for en hjerneforsker at slå hovedet. Det skal ikke slutte for en mor med epilepsi at finde sin veninde liggende og tro, hun har. Sådan skal, altså... Nej, fordi hun blev taget ud af programmet, ikke også, efterfølgende. Ja. Så som du siger, så var der lidt noget uforløst, noget der skulle indfries, noget I sådan manglede. Ja. Og der må jeg sige, da jeg fandt ud af, hvad det var, hvad de lige tænkte sådan, jamen det her, det gør vi det bare i stedet for så tænker jeg sådan, okay, det er sindssygt, fordi det var også egentlig en passende god overgang til det næste, fordi nu hvor vi sidder lige her, der er du ved at forberede dig til, mener det er næste uge? Ja, på tirsdag. Ja, tirsdag næste uge, hvor du simpelthen rejser til Grønland for at deltage i Arctic Circle Race. Ja. Og da jeg fandt frem til det her event, så skulle jeg lige tænke, okay, det har jeg ikke hørt om før. Så jeg skulle lige ind og undersøge, hvad det var. Og så kiggede jeg, okay, verdens hårdeste, eller i hvert fald sådan betegnet som verdens hårdeste langrendløb, 160 kilometer, Grønland. Ja. Tænker jeg sådan, okay. Jeg skal ikke bede om det, men jeg vil gerne høre tankerne bag valget om at deltage i det. Og sådan, der er jo også nogle andre ting bag det, I gør det også for et større formål. Hvorfor lige Arctic Circle Race? Jamen det var, jeg snakkede med Trine i telefonen, og vi var sådan, hvor var det ærgerligt, og vi ville gerne have lavet noget mere sammen, og så siger hun, men prøv at høre, der er det her, det hedder Arctic Circle Race, jeg havde heller ikke hørt om det før, og så siger hun, det er 3 dage, og så går du 160 km langrend, det er på Grønland, så er jeg sådan, det er fedt, det gør vi. Ja. Og så gør vi det. Okay, vildt nok. Altså sådan, jeg tror ikke altid, at man skal tænke så meget, nogle gange skal man handle mere. Ja. Og jeg er ikke sådan i tvivl om, at fysisk form, og det klarer vi, så var jeg sådan, det er fedt. Så det er fedt, at en hjerneforsker og en mor til et barn med epilepsi kan gå sammen og skabe opmærksomhed for en god sag. Så det var egentlig, altså der er vitterligt, jeg ville jo ønske, at jeg vil sige, jeg har undersøgt helt vildt, og jeg har sådan, det har jeg ikke. Jeg tænker, det er den der eventyrslyst, jager og jagten på gode oplevelser og succesoplevelser, og lidt væk fra hamsterhjulet, drivet, der nok lige sagde, det bliver så godt. Men det er jo også en god historie i sig selv, hvis man kigger på det, fordi der behøver jo ikke altid at være den største research omkring det. Altså det i sig selv at deltage i lige præcis det event, det synes jeg jo bare fortjener den største respekt i hele verden, som jeg har over for både dig og Trine. Men udover at deltage i det som en eller anden form for forløse det, som I ikke fik gennemført med slædepatruljen, så er der jo også et ret fedt andet formål med at gøre det, fordi I gør det jo egentlig ikke alene. Nej. I gør det jo i samarbejde med Epilepsiforeningen. Kunne du ikke prøve at fortælle lidt omkring valget? Altså nu ved jeg, altså du er jo mor med en datter med epilepsi, så er der jo selvfølgelig noget bag omkring det. Men hvorfor lige præcis Epilepsiforeningen? Ligger der noget andet, en årsag til, at du ønsker at støtte lige præcis det formål? Ja, måske.
Altså, min helt klart hjertesag er Epilepsiforeningen, fordi at forskning. Ja. Mit barn har været meget afhængig af den forskning, der har ligget. Fordi hvis de ikke havde forsket i den gen, så havde hun ikke fået det medicin, hun skulle bruge, og så var hun ikke endt på en almindelig folkeskole. Nej. Og så, det er jo helt klart, det er noget, jeg værner meget, eller vægter meget højt. Og så har jeg jo siddet og kigget på mange andre projekter, og set, hvordan der bliver samlet ind, og egentlig tænkt sådan, hvad med os? Eller sådan, vi er her også, og det er også en invaliderende sygdom. Det er også en sygdom, man kan dø af. Altså sådan, men det er som om, at jeg har aldrig set nogen gøre noget charity på den måde for Epilepsiforeningen. Og så tænker jeg, nu er jeg der i mit liv, hvor at, mine personlige ressourcer er oppe igen til at give. Så derfor synes jeg egentlig, det gav mig rigtig, rigtig god mening, at det er sammen med Epilepsiforeningen, vi skal gøre noget vildt. Ja, noget vildt. Vi skal gøre noget vildt. Jeg synes, det er så sejt. Du nævnte lige det her med dine personlige ressourcer, det måske stikker lidt ud af en tangent, men hvornår og hvordan kom du hen til det punkt egentlig, at du tænkte sådan, okay, nu kan jeg også gøre noget for andre, ud over dem, som, altså for eksempel Flora, som jeg kunne forestille mig, at du har brugt rigtig meget tid, energi og ressourcer på. Hvordan kom du hen til det punkt egentlig? Eller hvornår gik det op for dig i hvert fald, at du kom hen til det punkt? Jamen det tror jeg egentlig er kommet her efter de sidste par år, og jeg har fået etableret mig og fundet mit nye ståsted i livet, og Flora er blevet så stor, og der er mere tid. Hun er 6 år, hun har legeaftaler, min ældste hun er 11, og det giver også noget mere tid i hverdagen til egentlig at kunne gøre noget for andre end... Nej, det er fint. Life, ikke? Det var lige Floras fysioterapeut, Nå, okay. så det er perfekt. Det er jo en del af det, ikke? Ja. Så det synes jeg egentlig er kommet dertil. Så jeg synes, det var svært. Hvad kan man gøre? Jeg har også lavet OCR, hvor jeg har gennem Epilepsiforeningen haft logo på og sådan noget, ikke? Men vil egentlig gerne sprede ringene i vandet. Hvis vi kunne gøre det her, så næste gang en løber et Københavner halvmarathon, så kan det være, at de også gør det for at samle penge ind. Og jo flere jo bedre, så kan det være, at der er nogen, der laver et event for at gå Aminoen, eller vi kan jo gøre mange ting. Den tager jeg gerne. Ja, præcis. Så det er jo sådan, altså så det kan være, at der er flere, der siger, gud, de er der også. Vi vil faktisk gerne vælge at skabe opmærksomhed for Epilepsiforeningen. Så egentlig være en eller anden form for ambassadør for, altså sådan forganger-ambassadør for, at andre også har lyst til at være ambassadør, så den der ring i vandet-effekten, som du fortæller. Ja, fedt. I forbindelse med Arctic Circle Race, jeg sad sådan og tænkte, okay, hvad kunne man spørge ind til der? Hvordan håber du lidt og tror, at din deltagelse kommer til at sådan påvirke dem omkring dig? Altså din deltagelse i Arctic Circle Race, hvad er sådan det større sådan formål, sådan dit ønskescenarie, når man kommer ud på den anden side? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Altså det er jo blandt andet det, som jeg sagde før, med at springe ringen i vandet, at andre også vil vælge at gøre noget charity for Epilepsiforeningen. Det er også at måske at være motivation for andre, der er mødre eller familier, til at komme ud og jage nogle drømme, og komme ud og realisere sig selv. Og det kan jo godt være via ekspeditioner, eller sport, eller natur, og det ikke skal nødvendigvis være karrieremæssigt, men man godt kan udfordre sig selv på andre måder end uddannelse og penge og trine opad, men man faktisk kan pakke en taske og besøge baghaven og finde ud af, hvor fedt det er, og kigge op i stjernerne og finde lykke i det. Cool. Hvis man så prøver at kigge fremad, på den anden side af Arctic Circle Race, jeg kunne forestille mig, det er dine eneste tanker er på lige... Ja. Det er det dine tanker er på lige nu, ikke også? Ja. Men hvis man sådan kigger fremadrettet, altså hvad byder fremtiden for? For Stine, har du nogle andre spændende projekter i pipeline, som du måske kan løfte sløret for, eller er din sådan, hvad kan man sige, din tanke, det er der til, og så ser vi, hvad der sker bagefter? Jeg håber, der dumper et eller andet ind. Ja. Ind af brevkassen og siger, skal du ikke med til det her? Så vil jeg nok sige, jo tak, det skal jeg være om. Ja. Jeg har ikke noget lige nu selv. Altså andet end, jeg via min sport skal til VM i juni. Okay. Men ellers så skal jeg til Norge og vandre, men jeg har ikke flere ekspeditioner eller
større eventyr. Større eventyr. Jeg synes også, det er ret sejt, selv de eventyr, du har på indtil videre. Så ja, okay. Men jeg er 100%, jeg er ikke færdig, og jeg håber da, at det kunne være fedt, hvis der var mere, der dumpede ind. Enten alene eller med pigerne, ikke? Fedt. Nice. Sådan afslutningsvis, så det var sådan noget, det vi har spurgt vores tidligere deltagere om, eller gæst, og vores, dem, som der kommer fremadrettet. Selve podcasten handler jo også om at hjælpe andre, som der enten står i den situation, som du har stået i, eller forhåbentlig ikke kommer til at stå i den situation, som I har stået i. Så det her med at sprede noget motivation til, at man også kommer ud på den anden side. Altså gode råd. Ja. Hvis jeg nu, og der er garanteret en masse efter alle dine erfaringer, men hvis du nu skulle bruge, hvis du skulle have et råd, som specielt vil gå ud til alle de familier, der enten har eller får epilepsi helt tæt på livet, hvordan i alverden kommer man ud på den anden side? Ja, det er et godt spørgsmål. Der må også godt være flere. Ja, men, altså det, som jeg kan huske, da Flora hun blev syg, og vi har søgt internettet tyndt, det er bare sådan, vi ville så gerne finde det der græsstrå af nogen, der var kommet ud og var glade igen. Altså fordi, at jeg var så ked af det, at jeg slet ikke, altså alt var bare sort, jeg kunne slet ikke forestille mig, at jeg kunne blive glad igen. Og jeg søgte, og jeg håbede bare, at jeg kunne finde en eller anden. Det græsstrå kunne jeg godt tænke mig at være. At man ligesom kan se, at selvom livet har været så hårdt, og man og det gør så ondt, og så egentlig finde ud af, eller se, at man godt kan blive glad. Godt være, at livet bliver anderledes, men det vil stadig være et liv, man selv kan være med til at præge. Hvordan er du kommet hen til det punkt? For jeg tror egentlig, det er lige præcis det, som folk de bare sådan, det man rigtig gerne vil finde. Det er der, man gerne vil hen, men man ved ikke ligesom vejen derhen, og den er også meget buet og drejet, og det er i øst og vest og sådan, men fandt du ud af undervejs et eller andet noget med, det kan enten være mindset, det kan være en metode, eller nogle ressourcer, et eller andet noget, som du fandt ud af, okay, det her det virker rigtig godt, og så har du bare holdt fast i det, og måske udviklet videre på det. Har du haft sådan noget undervejs? Altså, jeg har brugt min træning meget, og jeg blev blandt andet, det var sådan lidt i en kritisk tid, så blev jeg faktisk rådgiver på børnetelefonen. Okay. For jeg kom på tabt arbejdsfortjeneste, og jeg vidste ikke, hvornår jeg kom tilbage på arbejdsmarkedet. Og så var jeg sådan, jeg er nødt til at gøre noget, der giver mening i en tid, hvor jeg intet giver mening. Og det passede med, at jeg kunne være rådgiver om aftenen, når Floras far var kommet hjem. Så det gjorde jeg faktisk, det der med at gøre noget meningsfuldt. Ja. Og gøre noget for andre, selvom jeg levede et liv, hvor jeg skulle gøre noget for andre. Men jeg havde brug for, mit liv gav ingen mening. Det gav ingen mening, Flora var syg. Det gav ingen mening, at lægen ikke kunne hjælpe hende. Det gav ingen mening, at medicinen ikke virkede. Men det gav mening at hjælpe en 16-årig pige, der havde det svært, og skulle snakke om menstruation eller alt muligt. Det gav mening. Så jeg gik faktisk lidt den vej. Ja. Og så havde jeg min træning, hvor jeg ligesom også lagde hovedet og sagde, jeg har brug for, at du laver træningsprogrammer til mig, for jeg skal ikke tænke. Jeg skal slet ikke overskue at være voksen. Så 3 gange om ugen, så tog jeg på trænet, og jeg fik et program, og så lagde jeg bare hjernen, og så var der en anden, der bestemte over mig. Ja. Det var faktisk rigtig rart. Og så kunne jeg godt tage hjem og være voksen, og jeg kunne tage hjem og være socialrådgiver, farmaceut og læge og mor, og altså mange kasketter på. Ja, lige præcis. Men at have den her, jeg har min træning, hvor at der er nogen, der lægger mine programmer, hvor jeg ikke skal være voksen, og så var jeg på børnetelefonen, hvor jeg gjorde noget, der gav mening. Fedt. Det er altså genialt. Gode råd, altså det vil jeg sige. Jeg tror faktisk umiddelbart, at det var det, som vi havde. Altså tusind tak, for du har lyst til at dele hele din historie. Den er intet mindre end inspirerende. Du er en kæmpe motivationskilde til alle, altså, der står i den situation, som I har stået i og står i nu. Så tænker egentlig bare, at jeg vil sige tusind tak for din tid, og at du har lyst til at deltage. Og så er det det. Ja, tak fordi du ville komme. Fedt. Ja. Nice. Jamen, ja, det var bare det. Det var godt. Ja. Nemt. Fedt.